Hej så folkens, og velkommen til endnu et dejligt afsnit herinde fra Frikvæld. Og lad mig lige sige med det samme, glædelig jul. Og som Kisser siger her, husk at smide et like på videoen, det er vigtigt. Det er hvor nice, det er jul. Så giv et like i julegave, det sætter jeg stor pris på. Og så vil jeg også godt lige, jeg ved, der er rigtig mange, der har skrevet det her til mig. Jeg banner utrolig meget i mine videoer, det skal jeg selvfølgelig beklage, det er ikke noget, jeg selv lægger mærke til. Men sådan er det altså en gang imellem. Jeg lægger ikke selv mærke til det, og det skal jeg beklage. Det er først, når jeg sidder sådan og redigerer videoen, at jeg ligesom, yes, og det var så også uheldigt, at jeg lige kom til at bande det og sådan noget. Jeg prøver at styre mig selv og se, hvordan det går i det her afsnit, så jeg håber, at vi kan komme igennem et afsnit her, uden at jeg sidder og bander, og det er selvfølgelig også ærgerligt, hvis jeg kommer til det. Men hvis jeg gør, så piper vi det ud, og sådan er det. Vi skal selvfølgelig være børnevenlige, og sådan er det altså. Men det er jo det der med, når man ligesom bliver lidt grebet af spillet, wow, og lige i den, så kan det altså ske, at man, ja, I ved, man kommer til at bande os for lidt. Men sådan er det. Der er lige også nogle andre ting, vi er rimelig tæt på at kunne hoppe op i af. Vi har været 100.000 tilbage, eller et eller andet der, vi mangler, så det er småpenge lige pt. Lige nu, der skal jeg forhåbentlig ned i danske spil her, og se, om jeg kan komme ned med de her poletter her. Og simpelthen prøve at få lidt penge den vej. Jeg har også en masse brød liggende i min ene celle, som jeg håber på, at vi kan få solgt noget af. Og det er jo helt så lækkert, hvis vi kan det. Men lige nu, der er rimelig meget kaos herinde, som I kan se. Så det er simpelthen det. Men jeg har lige sådan en plan om, at jeg faktisk, når vi rammer af, når vi på et tidspunkt rammer af, så det er vist 2 millioner, vi skal bruge her. Ikke? Ja, der står selvfølgelig lige en. Sådan er det jo. Men når vi rammer af, så er planen lidt, at så har jeg tænkt mig at lave min egen bande. Og det kunne være mega fedt. Men det gør vi altså først, når vi rammer af. Så jeg skal lige have, jeg kan ikke huske, om det koster penge, det der med at komme op i A og sådan noget. Eller ikke i A, men at komme op i hvad det hedder. Og købe en bande, det var det, jeg ville. Det var det, jeg mente, at vi kan købe en bande. Jeg ved ikke, om det koster penge, nemlig. Så det skal jeg lige have, jeg skal lige have luret på det. Jeg mener det, så vidt jeg husker, jeg er ikke helt sikker. Og folk må gerne rette mig, hvis jeg tager fejl. Men jeg mener, det er 50.000, det koster at lave en bande. Så vidt jeg husker. Men lad os nu se. Der er lang vej endnu. Vi har været, hvad har vi der? 52.000. Vi er jo ved at være sådan nogle forholdsvis tæt på her, guys. Prøv lige igen her. Come on, det kunne være så fedt, hvis vi lige vandt 30.000 mere, mand. Come on. Okay, vi tager lige den sidste her. Så har vi også lige de her to keys her, vi lige skal have det gas på her. Så er vi på 67.000, guys. Det vil sige, at vi mangler ikke særlig meget. Ej, det var så tæt på, det der, mand. Det var så tæt på, den lige blev 30. Okay, vi har to keys her, som vi lige kaster på her. Lad os se. Ja, kan vi gøre det? Kan vi gøre det? Kan vi gøre det? Come on. Penge, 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 penge. Ja, 10.000, mand. Så er vi på hvad? Så er vi på hvad her? Der er vi på... Wow, 86.000, guys. Vi er så tæt på, mand. 2 diamond-paletter. Altså, hvis vi får den nu, guys. Hvis vi får den nu, så rykker vi eddermame til A. Det kan jeg godt sige. Hvis vi får den her nu, så rykker vi til A. Come on, 30. Ej, så får vi 5, mand. Åh, hvad er vi så oppe på? Så er vi på 90. Lidt over 90.000 her. Oha, kan vi gøre det, guys? Kan vi gøre det her, guys? Det bliver spændende, det her. Den sidste polet her. 30.000, please, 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 30.000, come on, come on, come on, come on, come on, come on, let's go, 30.000, kom så, 30, nej, 5.000, mand, det er så ærgerligt, mand, det er så ærgerligt, vi mangler lige et par tusind der, det er noget møg det her, må du være, så gør vi det, guys, så gør vi det, vi har 97.000, mand. Jamen, hvor er det dog også ærgerligt, det der. Det er så ærgerligt. Det er så lidt, vi mangler her, mand. Oh god, mand. Det er så lidt, vi mangler, guys.
Det er et par tusind, det drejer sig om her. Kan vi ikke sælge noget til det der kylling der? Bare lige også for at få penge ind den vej her. Hvad kan vi få for det her kylling her? Det kunne være mega fedt. Kan vi ikke sælge det? Oh yes, vi får 12. Okay, må der er penge, penge. Guys, penge er penge, og det kører vi bare på her. Vi skal bare have så mange penge ind som overhovedet muligt, som det overhovedet kan lade sig gøre her. Og så lad os lige se her, hvad vi får ud af det her. Hvad røg vi op på her? 98.000, guys. Vi får 98.000. Og hvad er det, vi får sådan en her? Den får vi 140 af. Så det er... det kan ikke engang betale sig sådan rigtigt. Hvor du hvad? Vi tager the change, som man siger. Og døber til vores celle. Og når vi kommer ned i cellen her, så tager vi noget af... Jeg tænker, at jeg har noget kylling liggende her nede i cellen. Fordi jeg har jo, stået og givet gas på og... og høste her hele dagen, så vi har lidt meget af det her. Hvis jeg nu lige smider det her ind her, det der, sådan der, og den der. Og så ved jeg ikke, om vi skal prøve med en stak her. Jeg er lidt usikker på, om vi kan, om der står nogen herude. Jeg synes, der var en, der vi kom ind her nemlig. Eller vi tager en stak. Det gør vi, og vi skal ikke have den i actionbaren der, nej, vi skal have den. Right there. Sådan der. Så gør vi det. Så prøver vi at løbe ned med den, fordi den burde også give os nok til, at vi ligesom kan komme ind på de penge der. Vi kan også lige tage den med. Så i tilfælde af, at det her det fejler, så giver vi altså gas på og mine de sidste par tusind mønter ind der. Det kan også være, at vi gør det. Nu ser vi, hvordan det her går. Og hvis det går godt, så er det bare win-win. Hvis det ikke går, så er det jo bare mega nederen. Lad os se her. Jeg kan høre nogen. Jeg kan høre nogen fight. Jeg er kæmpe kylling, mand. Jeg er kæmpe kylling. det er smøsvinet her. Okay. Han er cool nok. Han er cool nok, ham der. Han er cool. Got my back. Sådan der. Så tager vi den lige ind igennem her. Stille og roligt her. Ind i spawn. There we go. Så er vi her. Very nice. Så prøver. We gotta try this. Det skal bare gå hurtigt, det her. Vi skal bare hurtigt ned med den her lækre gang brød her. Så forhåbentlig, så klarer vi den. Got this, guys. Nej! Nej! Nej. Det er også ærgerligt, det der. Det er virkelig ærgerligt. Det vi gør nu, guys, i stedet for at vi løber ned med de der brød der, fordi det kan jeg også se, det er lidt dumt. Det var godt, vi ikke tog det hele med. Det var rigtig godt, vi ikke tog det hele med. Men det vi gør, det er simpelthen, at vi går ned, og så miner vi noget af det der lækre der. Sådan, så vi kan få nogle mønter på kontoen her. Og vi tager lige tre her. Hvor meget var det? Det var 22. Det er ikke så mange penge. Det er okay. Det er okay. Vi burde godt kunne gøre det, guys. Men jeg går ned og miner det her. Og så vender vi tilbage, når vi har ramt to mil. Sådan, boys and girls. 2 millioner. Målet er nået. Ja. Det er sørme lækkert. Skal vi så ikke bare springe op i A, tænker jeg. Jeg ved godt, jeg har en masse ting i cellerne, men skal vi ikke bare tage til A? Skal vi ikke bare, prøv at se, den er lige der, pris 2 millioner, mand. Vi er so close, mand. Så kan vi endelig poppe op og se, hvordan der ser ud deroppe. Jeg synes, vi skal gøre det, guys. Så vi hopper på. Sådan, rank up. Småkage, hvad skal der ske? Men altså, det er jo mega lækkert. Hold da op, der er hvidt heroppe, mand. Eddermame hvidt her. hvad så med en? Hvad sker der her? Achievements? Jeg skal lige ud og kigge her. Vi skal lige ud og kigge her. Du tager bare... Okay, yes. Super. Og hvad er det? Jeg kender jo slet ikke området heroppe. Det er jo kind of crazy, altså. Men hvad er det her? Jeg skal lige se her. Vi skal lige have styr på det hele her. Okay, så bliver der bare skrevet... Hej, YouTube! God, mand. Oh, God. Der er sikkert også nogen, der undrer sig over, hvorfor jeg ikke har cam på i dag. Jeg har haft lidt tekniske problemer med det. Det flimmer rigtig, rigtig, rigtig meget, når jeg prøver at sætte det til. Så derfor der er der altså ikke cam på i dag. Så det håber jeg altså lige, at vi bærer over med
imens jeg får fikset det problem. Men jeg kan se her, hvad har vi her? Lækre fisk, og okay, vi kan fiske her. Vi har fået mad. Tak for det, mand. Vi har fået mad, og hvad har vi mere her? Jeg skal lige rundt og kigge, ikke? Hvad står der her? Det er klik her for at se og købe fordele på friheden, okay? Nå ja, det er sgu da rigtigt, ja. Man kan jo poppe sig ud herfra og så ud, direkte ud i friheden. Det er jo næste mål. Så har vi kidsene, og hvad står der der? Rank down. Det skal vi ikke. Vi skal ikke rank down her. Klik her for... Det er kidsene, der er okay. Nå, men så lad os lige hoppe ud og kigge. Jeg bliver nok højst sandsynligt smadret her. Så lige nu, der kigger vi. Jeg vidste det, mand. Gå nu væk, ikke? Småkale der, ikke? Slap af. De er rimelig aggressive, ja. Det er det da. Men jeg skal altså lige ud og kigge her, fordi jeg har ingen idé om, hvor tingene er henne her. Der slår, mand. Jeg prøver at kigge. Jeg skal kigge. Hvad står der der? Dudes! Oh my god, no! Oh, okay, jeg bliver ganket for hårdt her, mand. Okay, yes. Jeg bliver smadret for vildt det her. Men vi er nået op i af, guys. Og jeg tænker, at vi skal lige have styr på det der med banden. Fordi jeg kunne godt tænke mig at lave min egen bande. Men jeg mener, det koster penge. Så det, jeg har tænkt mig at gøre nu, det er, at jeg i hvert fald lige at skrabe 50.000 sammen af den ene eller anden slags, på den ene eller anden måde. Og så simpelthen få det på plads, så jeg har pengene på kontoen. Og så forhåbentlig i næste video, så ved jeg ligesom, hvor tingene er herinde, og hvordan og hvorledes det hele det foregår, og alt det der. Der er lidt mere mad der. Tak for det, mand. Og så gør vi det, at vi i næste afsnit starter vi ud med at lave banden. Det tror jeg, det er måden, vi gør det på. Men vi er nået af, og jamen, kan det blive mere perfekt? Altså, vi har jo en masse ting her. Der er TNT også. Kan man gøre det her? Wow, jeg glæder mig. Jeg glæder mig, guys. Så jeg håber, I kigger med i næste afsnit. Mit navn er DG, og I må have en helt fantastisk jul. Jeg håber, jeg slapper igennem videoen uden at bande. Det finder jeg ud af i redigeringen. Og så må I have den mest awesome jul, og vi ses på den anden side. Kan I have det rigtig godt, til vi ses i næste afsnit. Hej hej.